you gonna do when that's got in your hand? Hey, hey, Joe, what you gonna do when that's got in your hand?
hold op, vi må sige tusind tak for i aften. Vi har sgu spillet os pænt ud. Der er ikke rigtig mere i os. Vi er nogle trætte gamle mænd. Jeg ved det ikke, nogen der sagde nej. Det er det rigtig godt. Tak for i aften, tak, og tak for i eftermiddag. Hej så.